Vi hygger lidt på fodboldkanalen. Vi hygger lidt, selvom jeg ikke ser kampene, så hygger vi alligevel, ikke? Jeg kan godt lide at lave en video her, når dagen starter, så der er meget godt lige at lave en enkelt hyggevideo på fodboldkanalen, hvis der sker noget relevant. Goddags. Der er Champions League i dag. Jeg skal ikke se det jo. Jeg har faktisk fået fikset det, så jeg godt kan, så jeg godt kan se kampene, men når jeg er i FIFA-land, så kan jeg simpelthen ikke se kampene, udover når kommer VM, så er det noget andet. Vi skal selvfølgelig se hele VM, VM kommer i gang med 4 år, så det, vi finder en løsning på det. Men ja, vi skal lave en prediction på en kamp i dag, og hvad er der i dag? Der er sådan en stor kamp, det er jo Milan-Chelsea. Det er jo den kamp, som er stor, ikke? Bortset fra at Salzburg ligger i der gruppen. Det er jo den største, altså klubmæssigt, det er det jo ikke, det er den største kamp, ikke? Men vi laver på FCK City. Og første kamp, hvad var det, blev 5-0? 5-0 første kamp. Jeg predicted 4-0 til, City. Og det blev 5-0. Jeg predicted 4-0 denne gang her. Jeg predicted 4-0 igen. Jeg siger 4-0 til City. Det bliver røvsygt. FCK får ikke scoret, og City, de kommer til at køre den. Ja, på letheden, måske er nogle reserver, der starter, måske starter Alvarez, måske roterer de lidt rundt, du ved, det kunne give meget god mening, måske tager de hurtigt ud i pausen igen, du ved, det gør de sikkert, det bliver røvsygt, og prøv at se oddset her, odds næsten 20 på FCK vinder, på hjemmebane, 1-13 på City vinder, på udebane, så altså, ja, det er patetisk, det er lort, det er klamhed, det er forfærdeligt, det er ren lort, ikke? Og ja, FCK, de skal håbe på, at de kun tager på 2-0, det er måske godt for målscoren, og så skal de håbe på, at Sevilla ikke får point. Men det ja, FCK er ikke rigtig berettiget til at være med i til. Nu ændrer odds så lige, okay, odds 17 på FCK, okay, og så også en 14 nu på City, okay. Ja, men FCK skal jo ikke mere Champions League, som jeg sagde, at jeg synes faktisk, at som jeg sagde, at ja, skriv lige jeres prediction nede i kommentarerne selvfølgelig, ikke? Jeg siger 4-0 til City igen. Jeg siger 4-0 til City, de vandt 4-0 sidst, jeg sagde 4-0, jeg siger 4-0 igen. Det synes jeg ligesom ikke, vi kan ændre på den prediction ud. Og jeg ved selvfølgelig, hvem det er, der starter, jeg har ikke fulgt med, så det er line-up. Nu siger den possible line-up, ikke? Den stiger op med det hele lort, ham der, han har vist det venstre bakke, ikke? Og ja, det er Alvarez, og så Holland og så videre. De har ikke rigtig nogen skade i år. Stones, Walker, og så, men de er jo revet slik, hvorfor han står der. Ja, shit, man. Ja, det er helt ikke? Nå. Så ja, vi siger 4-0, ikke? Skal vi have prediction? Og jeg skal have prediction på kampen, og jeg synes jo ikke, at FCK skal være med i den her Champions League. Det er jo, altså, FCK er jo et fint hold, jo. Altså, det er der ikke glimrende fodboldhold, men ikke, når man spiller mod Manchester City, så er man jo ikke et glimrende fodboldhold. Altså, det er man jo bare ikke, vel? Og jeg synes, det giver meget god mening, at det er da meget fedt nok, at danske hold, så videre, de kan komme op og støde. De kan komme med i Champions League, det er da fedt. Men hvis man bare, altså, hvis man sidder efter 3 kampe, har målscoret minus 8, ikke? Man har så kunne få 1 point hjemme mod Sevilla, ja, de har ikke scoret, jo. Vel? De har ikke scoret mål, FCK, vel? 0 her. De har scoret 0 mål i 3 kampe, FCK. Altså, de kan jo ikke være med på det niveau, jo. Vel? Jeg synes egentlig, at Super League, nu har vi tænkt over det. Men det giver mening. Det giver mening i Super League. Der skal selvfølgelig være mulighed for, at der kan komme flere hold med i Super League. Men det skal jo være for de rige. For fodbold, det er jo også kun for de rige. Det er kun for de rige. Jeg synes faktisk, at Super League skal indføres. Med de rige klubber, og så de mindre rige klubber, kan spille i de andre ligaer. Fordi at FCK bliver ikke bedre af at være med her. Jo, de får nogle flere penge, så de kan fyre ind i Superligaen. Men chancen for, at FCK kvalder igen næste år til Champions League, den er meget lille. Og selv hvis de gør, så har det har været forfærdeligt at se på. Det har været røvsygt. Altså, de har det. De tabte bare 3-0 til Dortmund i første kamp, spillede de 0-0 mod Sevilla, og så tabte de 5-0 til City, altså, og nu taber de igen i dag. De får heller ikke score i dag, det gør det nok ikke, hvis de score, altså, det er forfærdeligt det her, de skal ikke være med. Jeg synes faktisk, Super League er faktisk mere charmerende. Det lyder dumt, men det er det faktisk, og det er jo en anden holdning, som vi havde
sidste år. Men jeg synes, det er nok den kedelige kampe her. Dinamo Zagreb, Salzburg, det er kedeligt for mig. Celtic, Leipzig, det er også lidt kedeligt. Shakhtar Donetsk, det er lidt kedeligt, ikke? Du ved. Maccabi Haifa, det er også lidt kedeligt, ikke? Altså, det er nogle kedelige kampe i Champions League. Det er noget kedeligt, ikke? Altså, Ajax Napoli, det er okay. Rangers, synes jeg ikke, Rangers skal være Champions League. Klub Brygge, som så ligger åbenbart etter i det er jo lækkert, det her. Det er jo sådan, som det er. Det er jo fedt, der. Det er jo fedt, Brygge, ikke? 7-0 i målscorer. Det er jo giga, jo. Det er jo sådan, det skal være. Så er der muligheder, ikke? Så er det Victoria Pladsen, som vi godt vidste. Det er jo på FCK's niveau, de her, jo. Dem har FCK også for mange år siden, 10 år siden, agtigt. Mere end 10 år siden, der slog FCK dem ud af, enten slog de dem ud, eller så røg de selv ud til dem i kvalen til Champions League. Så det er jo som det skal være, jo. De er jo på det, de er på det niveau, jo. Ikke? De burde tage FCK i hånden og spille i en anden liga. For det, de har 1-12 i målscore. De ligger hernede og koger rundt. Ikke, Victoria Pladsen? Det er FCK. Hvis du burde FCK herinde, jamen, så havde de haft samme resultat. Så havde de haft det samme dernede, ikke? FCK kunne godt have holdt den Europa, jo. Ikke? Så ja, Champions League, det kunne godt laves bedre. Og det der med, at de store hold hele tiden mod hinanden, ja, det var, det synes jeg faktisk lød af lort. Men det ved du hvad, nu når vi tænker over det, så lød det faktisk pisse lækkert. At de så er der store krampe hver, så er der store krampe hele tiden. Det er sådan set lækkert. Det er faktisk lækkert. Altså, det er faktisk lækkert. Må man sige, at så man får nogle store krampe. For når du kigger her, så er den eneste rigtig store kamp, der er. Det er den eneste store kamp, der er i dag. Det er Chelsea mod Milan. Det er den eneste store kamp, der er. Og resten er sådan, hvor din hold er massiv favorit. Og så bliver det nogle lidt kedelige mellemhold. Og så dagen efter, den eneste store kamp, der er, det er Barca mod Inter. Victoria Plettenbach med, at det hører ingen steder hjemme. Det er den eneste store kamp, der er på papiret med to hold, som er oppe og støde, ikke? Så ja. Men jeg skriver også prediction til FCK City. Jeg er ikke ked af, at jeg ikke kan se den her kamp her. Det er jeg ikke ked af. Der er ingen grund til det. Det var jo sygt. Du har det bedste hold i England, og så har du et hold i Danmark. Altså, så har du et hold i Danmark, ikke? Og hvor ligger FCK i Danmark? Skal vi se på det? Hvor er det henne? Det hernede. Danmark. Hvor ligger FCK? Fik jeg ikke trykket? Der. Superliga. Hvor ligger FCK? Ligger ikke i toppen i hvert fald. Ligger 7. plads. Okay, 8 point for toppen. Så det er Englands nummer 2. Så ja, okay. De ligger nummer 2 i England, men det er Englands klart bedste hold. Englands bedste hold mod Danmarks nummer 7. Ja. Det er jo helt væk, jo. Det er jo skandaløst, jo. Så ja. Skriv os prediction, baby. Jeg siger, at det bliver 4-0 til City. Det kan godt være, det bliver mere. Jeg håber bare, at FCK taber så stort som muligt. Så håber jeg, at Super League bliver indført. Jeg ved ikke, om det er faktisk næste år. Er det næste år, hvor Champions League allerede bliver ændret til Super League-formatet? Det tror jeg faktisk, det er. Det må vi se på. Der er brug for en ændring i Champions League. 100%. Der er brug for noget mere spænding, fordi der er rigtig mange lortekampe. Så ja. Vi fortsætter lidt på fodboldkanalen. Vi laver en video, når vi lige føler for det. Og så gør vi klar til VM i næste måned. Jeg er jo ikke rigtig VM-hype lige nu, fordi at vi er så meget inde i FIFA lige nu. Jeg er ikke rigtig oppe at støde, må man sige, med VM lige nu. Men det kan være, at vi kommer det. Må det ikke, når VM kommer, at det så begynder at kilde alle de rigtige steder. Må det ikke, men lige nu, der er vi ikke rigtig VM-mode. Men ja, skriver et prediction på City. FCK. Jeg siger som sagt 4-0 til City. Vi ses.